Godmorgen. Jeg hedder Mathilde, og jeg er lærer på Helskær Gymnasium. Nu er vi nået på skolen. Lige om lidt skal vi mødes over i fællessalen. Og så bliver jeg forhåbentlig meget klogere på, hvad det egentlig er, der kommer til at ske i dag. Vi skal tale om, hvad er god stil på HG. Vi skal tale om, hvordan bygger man en fællesskab. Og vi skal tale om, hvorfor det gør, at man forestiller sig hvor. Hvad vi så skal i dag, og det er sådan set relativt simpelt, fordi det vi skal er at stille spørgsmål. Hvad er god stil på HG? Jeg var lidt forvirret før, men nu er jeg tilbage efter hele den her intro. Og man kan riste op og sige, værdisæt over for regler. Og hvor er vi, og hvad sker der? Jamen, det er totalt god stil her på HG, fordi ligegyldigt hvor grimt man er, når man spiser, ikke? Så er det stadig rigtig fint, og også hvad sker. Sofie, hvad har I været i gang med i den her workshop? Indtil videre har vi sådan fundet ord, som vi synes præsenterer HG'eren, og så har vi så stemt på dem for at finde ud af, hvilke 5 ord vi synes er de vigtigste. Det er helt vildt god stil at være med til missionsdagen på HG. Vi er med til at skabe en god fremtid, hvor vi har fede værdier, vi kan stå indenfor. Anna, hvordan synes du dagen er gået indtil videre? Altså indtil videre synes jeg, at min morgenmad smager helt vildt godt, og præsentationen har været mega fed. Okay. Ja. Det er nogle mega fede punkter, og jeg håber, at folk tager det til sig. Lige om lidt går det store Spread the Word i gang, og ved siden af mig sidder Jacqueline fra 3.B. Og Jacqueline, hvad glæder du dig mest til ved Spread the Word, som kommer her om lidt? Ja, det er noget, vi har set frem til længe, men jeg er åben. Jeg har ikke rigtig nogen forventninger. Jeg glæder mig bare meget. Det er en god dag i dag. Hvordan har stemningen været i dag, synes du? Den har været pragtfuld. Jeg har været lidt rundt i klasserne. Alle har hygget sig. Så er det ved at være tid til, at det hele skal afsluttes nede i fællessalen, hvor vi sådan set er startet. Og jeg vil sige, at jeg synes faktisk, det var en rigtig fin dag. When the sun goes down, we don't waste no precious time. All my friends in the loop,
deltage mere aktivt i timen fra nu af. Hilsen, Tina 3X. Tak til alle elever for det kæmpe arbejde, I har lavet. Jeg synes, det er meget imponerende at gå rundt og opleve alle de her ting, der er blevet hængt op og blevet leveret, og I har produceret i løbet af dagen. Og jeg synes, vi skal lige lægge mærke til, at vi startede kl. 8 i morgen. Den første halve time gik med, at vi fik præsenteret og vi fik snakket. Så I har i virkeligheden arbejdet fra kl. 8:30 til kl. 1 og prøvet at se, hvad I har fået med. Jeg synes, det er så imponerende, hvor meget der er og hvor god kvalitet det er. Det synes jeg er virkelig flot.